Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode af Diversity 3 med Kovates. Ej, Zagi. Det er min tur til at vælge Kovates. Er det det? Ja. Men jeg valgte jo sidst. Ja, det betyder, det er min tur til at vælge. Det er sådan, det fungerer. Det går på skift. Det er en skifteordning. Det synes jeg, du har det ene valg, jeg har det andet valg. Kan vi godt stemme dig ud? Det, prøv. Så gør det. Så gør det. Hvem stemmer for, at jeg rører ud? Ja, det bliver nej herfra. Ja, så det er nok et, ikke? Okay. Så kom igen. Ja, men du skal tænke på, at jeg er ældst, så jeg viser. Ja, men prøv, du får lov til at have lidt et valg alligevel, fordi jeg har to ting, jeg gerne vil spille lige nu. Jeg har været rundt og kigge. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at spille Survival, for det er lang tid siden. Jeg kunne godt tænke mig at spille Elytra. Så får du lov til at vælge, hvilken en af de to, du helst vil spille. Udelukkende, fordi du siger, at det er lang tid siden, du har spillet Survival, ikke? Mm. Så vælger jeg Elytra. Sådan. sådan. Survival er god, men Elytra, det er det allerbedste Minecraft, jeg har spillet. Det er Tava Shoe Force, og der skulle man igennem sådan en bane med Elytra. Det var bare, det griner. Men hvordan kommer man hen til Elytra-delen? Jamen, den er helt dernede bagved. Den er nemlig gennem godt af vejen, men jeg spottede lige, der var noget hernede. Og så tror jeg, man skal bruge vejensene. Jep, så tror jeg nemlig, man skal bruge vejensene og ikke gøre sådan der. Hvor var det, den var henne? Fordi jeg kan ikke huske det. Ja, den er henne ved siden af dropper, og det der, vi spillede sidst. Det er de og... Nå, så det er hernede. Escape. Jeg står simpelthen fra mus ihjel, men jeg får den svinger, så det er alt er okay. Jeg faldt i void. Det er ikke okay. Så står der bare hernede. Jeg har et halvt HP tilbage. Godt nok. Har du fundet flagermusen? Og hvordan skulle jeg så kunne komme derhen? Smæk den. Tag vingerne på. Gå lidt længere op og flyv. Eller bare gør det sådan der. Godt andet. Jamen jeg ved det godt. Jeg er lidt af et naturtalent. De kalder mig faktisk Pete. Så er det så der, du skal spørge hvorfor. Ja, men det magtede jeg ikke, fordi du siger sikkert noget dumt. Hvorfor? Nå, det ved jeg ikke. Det er et eller andet skab. Fuck sake. Jeg havde lidt håbet på, at du ikke ville spørge. Så nu skal vi bare lige finde, hvad vej skal vi? Kan man... Er der en af dem, der er unlocked? Eller kan man godt bare flyve ud til dem alle sammen? Jeg gætter på orange. Det var ikke orange. Der er ikke nogen, der er unlocked. Okay, for vi starter med Q. Det bliver bare lækkert, det her gør. Vi starter ikke med Q. Der er en af dem, der er unlocked. Men jeg ved bare ikke, hvilken en af dem. Ja, sådan. Er vi nogle quitter? Nå, vi skal måske ned igennem den der her. Åbnede du lige et eller andet der? Jeg har jo taget 2 ud af 8. Det er min. Nå, vi har også 4 fyrkerier eller muligt. Jeg har taget 7. Godt lavet. Eller vi har taget 7. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Her. Så er det da så nemt. Så er det sammen åbnet. Okay, vi tager... Kom med ud den lille af først. Jamen, jeg skal lige falde ned og dø, sådan så jeg kan komme tilbage. Lilla, siger du? Jeg ved ikke, om jeg er i gang med at vinde. Jeg tror måske, jeg er allerede at jeg kommer til at starte med. Unluckyos. Jeg skal være ærlig. Jeg vil vinde. 1 ud af 3. Jeg er på 1 ud af 8. Nej, i den lille af? Ja. What the... Var det 1 ud af 8? Så er jeg forkert. Det tænker jeg. Jeg tænker også, at vi ikke rigtig klarer den. Jeg er i første go. Har du fået rockets? Man får et stykke fyrværkeri, når man kommer hjem. Nej, det har jeg ikke fået. Okay, det låter bare hurtigt, det her. Jeg klarer den ikke lige så godt. 2 ud af 3. Nej, det er 8. Fuck. Det Nå, så man behøver ikke engang at klare det i et go, eller hvad? Nej. Man skal rundt og finde dem også. Det er... jeg har fundet en til her. Jeg har fundet 2. Jeg kan måske tage begge 2. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg bidrager med noget lige nu og her. Nej, men det gjorde jeg heller ikke til at starte med, men så kommer du bare ind, og så tager du lige et par stykker, og bum, så bidrager du. Jeg røg igennem en, men jeg fik den ikke. Det gjorde du der. Nej, jeg var... Nå, så talte den først, efter jeg var død. Nå, skam. Nice. Sådan der. Let's go! Kæft, vi er gode, mand. Skal vi så bare dø? Det gør vi. Tænker jeg. Så dræber. Så gør det. Så vi har klaret den, tror jeg, hvor man vil gå ud fra. Man kan ikke se, man klarer den. Jeg tager orange forresten. Men jeg tror, du der er et eller andet sted, man skal der ned, fordi man kan ikke se, man klarer den. Jamen, jeg har taget orange nu. Okay, jeg går med. Orange er meget nemmere. Jeg kan høre, du ding-donger den sgu. Det er også den bedste form for ding-dongen. Okay, den orange, det er næsten i sådan en linje jo. Der skulle man have speed på. Det fik jeg ikke. Borne, I am sick. Så du skal bruge dem her mod slutningen. Yep. For at komme op i end. Det fucker jeg sikkert også op, du. Men til gengæld så fik jeg da de første 4 eller sådan noget. Og så får men du de sidste... Nej, jeg bliver stolpet ud på den ene. Okay, jeg kommer op igennem den første, men så den anden, der ryger jeg skud. Ja, ja. Og du døde også. Nej, jeg kan ikke op. Nej, det er lidt uheldigt. We go again. Nej, jeg rykker højt op. Okay, fuck, jeg er lort nu, Kova. Okay, den klarer du. Ja, jeg klarer lige en anden, så jeg klarer den gule. Okay, så vi klarer dem ikke i fællesskab. Nej, vi splitter op her. Fordi okay. det er sådan lidt spændende. Så ser vi noget forskelligt. Det jeg ser nu, Kova, ikke? Så kan vi beskrive det til hinanden. Jeg ser en regnbueverden. Ja. Nej, det er guft det her. Det er også meget sjovt, at man skal rundt og finde, man ikke bare sådan en bane, hvor man bare choker hele tiden, når man kan... Jo, men de måtte godt gøre det bare en lille smule nemmere, sådan så en Elytra noob som mig ikke bare bliver kastet ud i det til at starte med. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Jeg spawner og bliver sendt afsted, og nu lagger jeg helt vildt. Jeg er heller ikke sikker på, at jeg lige klarer den her brain sneak første go, fordi... Eller sådan anden go, fordi der er... De gemmer sig så. Jeg kan ikke finde dem. Nej! Jo, jeg fik den. 7 ud af 8. Sådan. Men jeg døde af lava samtidig med. Ikke sådan. Så jeg kunne nok have nået den hele vejen hen, hvis ikke det var fordi, jeg var død af lava. Oh. Fuck, jeg er smart. Jeg havde 10.000 IQ. Jeg kunne ikke komme op, men så bruger jeg lige en portal til at komme op til en anden portal til. Det var guft, det der, Kuma. Jamen, det var da meget guft. Det kan da godt. Det var sgu lige de små lækre, jeg lige trækker frem der. I en trang situation. Nej, bagbrudskaberen! Det betyder sikkert, at du ikke fik den, kan jeg lige tænke på den. Tissemyre. Okay, vi kunne også godt... Vi kunne bytte, og så kunne vi sige, du finder den... Jeg finder den sidste inden hos dig, du finder den sidste inden hos mig. Meget gerne, meget gerne. Fordi jeg er ved at være lidt træt af orange. Godt, men så bytter vi. Det er smart det her, ikke? Så... Gå ind og find den sidste derinde, så tager jeg lige den orange. Altså, min er heller ikke, fordi den er sådan super svær, fordi jeg har været sådan tæt på et par gange. Det gode ved din der, jeg ved, hvor der er han af. Eller det gør jeg ikke, jeg har ikke været helt deroppe, men jeg ved næsten, hvor der er. En orange, det er bare gemmeleg. Jeg hader gemmeleg. Den gule er gemmeleg. Ja, det er det, jeg mente. Sorry. Godt. Jeg skulle bare lige være det bekræftet. Jeg har fundet den sidste. Nej. What? Man skal klare sig igennem, og så skal man igennem et checkpoint til sidst også. Så bliver jeg ikke klaret den lille af. Nå. Vi går igen så. Men hvor har du ikke været på det her map? Ja, det ved jeg heller ikke. Det er tjek på, at man skal klare sig igennem. Nå, det er inde i dragemunden her. Jeg har den. Du. Lige der var den anden. Tag det der. Men kunne de ikke godt give os noget bedre? Nej, man skal gøre det derinde. Fuck. Kunne de ikke give os noget bedre firework end det her pis? Ja, jeg kunne godt bruge noget level 3, ikke? Jo. Man får ikke engang fart på, altså. Nej. Men det man bruger fireworket, inden der du flyver ind igennem en portal, så får du fireworket til lige efter. Det er rigtigt, men jeg fløj kun gennem et checkpoint, så jeg fik kun et firework sådan i alt. Fordi jeg bare fløj rundt og scoutede. Har du været inde i bygningen? Ja, det har du. Oh my god. My god. Okay, jeg ved, hvor jeg skal hen på en orange, men det er bare lort for at tjekke eller den aller sidste ting, jeg skal igennem. Det er lige det i slutningen. Ved du hvad, jeg tager altså lige lilla, sådan så vi får den klaret. Ja. Yeah. Skal have noget progress. Ja, det er det. Altså. Nu har vi strugglet længe nok. Hjælp mig. Wow, jeg er en idiot. Jeg har fundet ud af, hvor den. Hjælp mig. Jeg fik ikke firework. Jeg har klaret den lille af. Jeg har klaret den orange. Har du det? Ja. Ja, det har jeg. Det er progress. Nå, så kan du gå tilbage til gul, og så tager jeg den brune. Wait, jeg vil også prøve noget nyt, så tager jeg den sorte. For jeg gider ikke den gule. Jeg synes, den var irriterende. Den er nemlig lort, når man ikke kan finde den sidste. Okay, den sorte er god, tror jeg. Det tror jeg var sådan en... Okay, den ser svær ud. Please. Jeg har nok fart på. Okay, den brune er underlig. Men til gengæld så starter jeg med et stykke fyrværkeri, så det er jeg glad for. Verden lå der ikke! Ej, det er et dårligt tidspunkt. Ej, det er et dårligt tidspunkt. Ej, det er et fint tidspunkt, bare roligt. Hvor skal jeg hen her? Hvor? Giv mig tegn, giv mig tegn, giv mig tegn. Der. Okay, den sorte, den er meget nice. Det er sådan en galakse. Og man skal bare flyve fra den ene ende til den anden agtig. Nå, ja, okay. Den brune virker heller ikke sådan super duper vanskelig. Måske. Måske. Ja, jeg ved det ikke endnu, jo. Deroppe. Nej! Åh! Fik du den? Jødt! Mit firework virker ikke. Okay, sådan her. Jeg har klaret den brune nu. Ja, jeg skal lige ind i jorden. Er du i sort? Ja. Så tager jeg grøn. Jeg tror, vi starter ud med de sværeste. Anmoder om landingstilladelse i jorden. I jorden, simpelthen. Det er lige inde i jorden, ja. Dybt inde i jordens kerne er en bum. Sort også bare. Det er nu, vi er on a roll. Du er i den grønne, ikke? Jo, det tror jeg. Det bliver lyseblå herfra. Okay, den klarede jeg ikke så godt. Hvad er der i den grønne? Det er et godt spørgsmål. Det er sådan lidt svært at forklare. Det er sådan afsatser med træer på, så man skal sådan manøvrere. Jeg skal under det sige. Ja. Ah, okay, det her det er også gemmeleg. Det er pirat gemmeleg, det her. Jeg var så uheldig ikke at få et fyrværkeri. Scam it. Så får jeg så et, og så får jeg bare sindssygt meget fart på, altså. Ej, hvad havde de der gemmelegs nogen? Det er da ikke sjovt. Nej, det er noget bag. Det kan de godt lade være med. Eller det kan de så åbenbart ikke, men det må de meget gerne. Gud, var det under vandet, men altså, jo, dernede. Åh. Oh. Okay, det er sådan lidt. Ja, jid. Okay, der er Volten, det er godt at vide. Klarer den, klarer den. Du kan gøre det, du kan gøre det, det gjorde du det. Og du er i den blå. Ja, der må du egentlig godt lige komme ind og prøve, om du kan finde nogle checkpoints med mig. Der var stadig 3, og jeg har fundet 1 her, men jeg er nok ikke derhen for noget fyrværkeri. Men det kan nå det noget. Nå, du er også under vand, eller hvad? Ja. Er det hele under vand? Nej. Nå, så det er kun et lag vand. Okay, det giver mening. Ja. Sådan der, så er jeg klaret 1. Badam, vi mangler 1. Yes. Fuck. Det er så mærkeligt, fordi i det her level, der han har sat sådan nogle regnbuer til at vise, hvor der er nogle af portalerne. Men ikke dem alle sammen, sjovt nok. Nej, det skal jo ikke være for nemt. Fordi... det er det kratte ikke. Det skal jo ikke være et map, der er overstået på 5 minutter. Nej. Det kan sgu ikke være særlig svært at finde den fucking gate. En gate, mate. Du havde ikke været derinde. Åh, let's go så. Jeg ved, hvor den sidste er. Det er nede forbi Blacksporten, der er den der vault, hvis du ikke har set det. Jamen, jeg... Sådan. Jeg skal være ærlig, jeg vidste ikke, hvad du snakker om, når du sagde regnbøder. Jeg troede, du snakker om mit level herinde. Nå, nej. Det ville jo ikke give mening. Nej, men det synes jeg heller ikke, det gjorde, når du sagde det. Var det gul, du var på? Ja. Fucking næste gang, der flyver jeg bare så højt op som overhovedet muligt. Så kan jeg se alt. Så må jeg da kunne se den. Jeg fløj ind et sted, fordi jeg tænkte, der var en helt flad væg, det må betyde et eller andet. Nej, han havde bare ikke kunne finde ud af at placere blokkene, sådan til det så pænt. Achievement, sky's the limit. Man kan bare ikke rigtig kigge ned her. Hvordan fanden kom du så højt op? Jeg brugte bare firework, og så fyrede jeg mig bare op i luften. Jeg skal være ærlig, altså jeg kan se, den er gate, den er helt oppe i Olympus heroppe. Nå, okay, den er oppe i toppen af klokketårnet. Wow, så er der 2 herinde. Alrighty then. Nå, så er du klar den, eller hvad? Jeg er yeet. Så gider jeg ikke at prøve mere, nemlig. Nå, yeet. Skal jeg så bare... ej, jeg venter lige på dig, så vi kan tage den sidste, ikke? Det er den brune. Ja. Yeah. Nej, den har vi taget, så er det... den mørkegrønne, du. Ja. Kom herhen. Og flyv. Ja, den første try. Det bliver ja, 2. De 2 bedste spillere på den server her. Den er vundet. Jeg tror ikke, det er så svært at være de to bedste, når der er... Okay, undskyld. Yes, den first tried jeg i hvert fald ikke. Ja. Så er det godt, at den bedste spiller, der stadig er i live... Ja, second tried den stadig ikke. Er du også død? Nej. Dagen, hvor jeg dør med. Jeg har spillet... Nu har jeg set lige glemt med det map. Det map, jeg sagde i starten, som var godt map. Yes, det har jeg nemlig. Så jeg er en rutineret flyver. Elytrist. Det er der nogen, der vil kalde mig. Der er en frø, der æder en flyve. Der er en slange. Der er en lort. Og der er en knap. Jeg venter lige på dig, hvis du klarer den her gang. Yes, jamen jeg prøver. Efter bedste evne. Nu skal jeg næsten lige se lorten. Ding dong. Ding. Så er jeg her, eller hvad? Og så... Nå, det er en kæmpe lort. Begynder der komme ting og sager, du kan se? Ja, det er en kæmpe lort. Kæmpe lort. Duk. Var det det? Med mindre der er sådan et bonuslevel. Det kunne altså, jeg vil sige, det blev markant bedre mod slutningen. Ja, men vi skulle også lige lære det. Ja, helt afgjort, men... Skal vi træde på den der? Der er en pil, der peger herhen. Gigt. Nej, det er bare den der lyttere ting, vi fik. Skal vi hoppe herned? Nå, vi skal sikkert ud og flyve, du. Ja, der er piratskib. Der røg jeg ikke hen. Det gjorde jeg heller ikke, fordi jeg skulle se, om der var en mulig andet. Det var der ikke. Det er da også snyd, når der er lys på bunden, så tænker man, der skal vi hen. Jeg har et fyrværkeri. Det havde jeg ikke. Jøjt. Det er sny. Træt i med cheater leaders, det her. På det piratskib, der er... Intet. Må ikke. Der er en mand, der siger, det er en expensive. Prøv, vi er fucking hurtige, mate. Der ved jeg ikke lige, hvad der er, du regner med. Flyvende. Bogstaveligt talt. Giv mig den. Jeg har lige givet dig en potion. Er du ikke glad? Jo. You can go now. Tak. Jamen, det var da... Dejligt. Det var da den branch klarede lige der, du. Men det var det da nemlig lige der, da. Det, jeg tror, det der var hurtigere end Survival. Ja, det tror jeg også. Men altså, vi var lidt langsomme i starten. Til lige at... Men så lærte vi det. Og så fik vi de levels, hvor at man rent faktisk skulle flyve fra A til B. Der var vi gode. Ja, det var lidt nemmere end de der, hvor man bare skulle løbe. Mine ører. Men alle de levels, hvor vi skulle rundt og finde, det kan vi finde ud af. Så hvis der er et find the button map herude, ikke? Okay, så vil vi være gode. Nej. Find the button, det er sådan min spidskompetence. Nå, okay. Find the hula hoop ring and fly through it. Det er ikke lige min spidskompetence. Fucking hula hoop ring. Ja, det var den her gang. Så må vi finde ud af, hvad der er, du vælger næste gang. Jo, det må jeg få set på til næste gang. Men ved I, hvad I skal se på indtil næste gang? Det er like-knappen. I må også godt se på noget andet, faktisk. Og vi vil også gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, som jeg var inde på, kig på like-knappen. Og smid den også lige et like. Og jeg ved ikke, hvad jeg siger. Vi ses snart igen til en ny video. Hej hej. Farvel.